at vi lægger ikke sine slides ud på vores hjemmeside efter det her indlæg, men I er velkommen til at kontakte Signe, og der kommer en masse kontaktinformationer efterfølgende, og så kan I skrive til hende og få, ja, det står lige der, så kan I skrive til hende og få de her slides, hvis I har lyst til det. Og ellers så vil jeg bare blive velkommen til mig, Signe. Tusind tak. Det er jo sådan, at når man arbejder med det, jeg arbejder med sociale medier, så er det, jeg taler om nu, det er allerede afdækket om en uge. Så det skal vi ikke have ud og lægge på nettet, men I er velkommen til at få alt, hvad I vil. Og jeg kunne godt tænke mig lige at vide, hvor mange af jer, der sidder her, har jeg truffet før, sidste gang jeg var her? Der er nogle gengangere. Fantastisk. Jeg troede, jeg skulle over og tale til en sal af gengangere, så jeg har virkelig gjort noget med at få noget helt nyt med. Der er kun én reference til noget, vi talte om sidst jeg var her. Og hvor mange, jeg blev fuldstændig chokeret under Bens fantastiske indlæg. Det er jo ikke alle her, der er på Facebook og Twitter, men det er jo nok jer, der er blevet her, ikke? Altså, I er alle sammen på Facebook, jer, der sidder her? Nej. Nej? Godt. Skide godt. Så, vi får også dig med. Men det sjove var, da jeg sad herovre og kiggede, så jeg, at der jo, det er jo ikke... Nogle gange kommer jeg ud, og så er jeg ikke så heldig, at der er så mange mænd, som der var i dag. Og så tænkte jeg, gå ved, hvor mange der bliver hængende. Gå ved, hvor mange der vil hen til det der ord forretningsudvikling. Og så jokede jeg lidt med en af de andre talere, så siger alle mændene, de går hen til det der forretningsudvikling. De ved ikke, hvor det er. De ved ikke, at sociale medier, det er der, det kommer til at ske. Så godt det blev. Godt det blev. Det er jo det her, det er fra programmet, bare lige for at sige, at det var det, er det, vi skal tale om i dag. Og vi skal tale om fordele og ulemper og hvad der er godt og hvad der er skidt med de sociale medier. Og så har den der behøver jeg jo slet ikke, fordi der er du kommet mig i forkøbet med, at der er mange, der sidder, når jeg kommer ud, og så tænker de, hvor er de der gummistøvler henne? Hvorfor har man ikke nogen trillebør med i dag? Og det er fordi, at i virkeligheden så er mit rigtige arbejde jo, at jeg er kommunikationsrådgiver, og alt det der have noget, nogle gange ser mig i fjernsynet med, det er bare min hobby. Og derfor så er det også sådan nogle steder som her på Kommunikationsforum, som er et community for kommunikationsfolk, hvor jeg slår mine folder. Der er I alle sammen rigtig velkomne, hvis I ikke er der allerede. Det er et dejligt community, vi har der. Og her der kan man så også se, at jeg er sådan en, der taler om branding og alt sådan noget der. Så dem, der sidder herinde nu med alle fordommene, det er jer, der tænker sådan her om Facebook. Hvis der lige sidder, jeg hørte, der var en hernede, der ikke var på Facebook, så er det fordi, man ved i hvert fald godt, hvad der er, der foregår derinde, og det er ikke noget, man har lyst til at være del af. Det er bare nogle tossede mennesker, man engang har gået i skole med, man gad dem ikke dengang, man gider dem ikke nu, der fortæller, at nu skal du ud og have en kop kaffe, eller også lige været glad. Og det er rigtigt nok. Sådan er der nogen, der er. Men man bestemmer jo selv, hvordan ens newsfeed skal være, og man bestemmer jo selv, hvem man vil være i netværk med på de sociale medier. Så hvis man har sådan et newsfeed der, så er det fordi, man har lavet et rigtig dårligt newsfeed til sig selv. Så det skal vi komme ind på her i dag. Der er en skole herovre i Vejle, der har lavet det her billede i den her uge. At alle de her sociale medier, det er jo weapons of mass distraction. Og det er det også. Det er noget, der distraherer os helt vildt, og det tager meget tid. Men det giver os rigtig meget tid. Og det tror jeg nogle gange, man glemmer, hvor meget tid det egentlig har givet os, at vi har fået den her udvikling, at vi nu kan sidde og kommunikere på de sociale medier frem for på de gamle medier. Jeg sparer i hvert fald rigtig meget tid på at prøve at regne ud, hvem folk, der skriver mails til mig, fordi at jeg jo er ved at få Alzheimer, så blive gammel, så jeg kan ikke altid huske, hvem alle folk er fra den her. Jeg har været journalist i 20 år, så jeg har mødt rigtig mange mennesker. Og når man så skriver sammen via Facebook, så får jeg et billede, og det er så dejligt for mig, så kan man huske, hvad folk er. Og det er endnu, det er altså en joke om Pinterest, som vi skal ind på i dag. Lad os lige tage lidt facts, fordi det her, det er jo, det er jo her forretningsudviklingen sker. Nu skal vi lige drille dem inde i det andet lokale. Det er jo her, det virkelig sker. Det er jo der, folk virkelig er. Der er sindssygt mange mennesker, der er aktive i alle de her sociale medier, og her der kan I ligesom se lidt om størrelsesforholdet. Så hvis der sidder en og tænker, at I har aldrig hørt om Pinterest, så er Pinterest faktisk ved at komme med. Det startede i USA. Og det handler jo om, at jeg har lige taget de første linjer med fra McLuhan 1964, om at mediet er jo beskeden, the medium is the message. Altså, hvad er det for et medium, vi vælger? Og derfor så skal vi ind på mange forskellige medier i dag.
Og her der er flere statistics og endnu flere statistics. Tænk engang, vi bruger 405 minutter på Facebook i gennemsnit, men dem der er også på Pinterest, de bruger lige så lang tid på Pinterest. Og jeg vil sige, at der har været lange perioder, hvor jeg har brugt mit tidsforbrug på Pinterest, har været meget større end mit tidsforbrug på Facebook, fordi det simpelthen er sjovere. Er det om året eller om dagen? Eller? Det er om måneden. Ja. Og her kan vi se noget om kønsforholdet. Der var også mange kvinder, lagde jeg mærke til, der blev her, og mange mænd, der gik ud. De skulle have noget med noget app og noget forretningsudvikling. Vi blev her på de sociale medier. Og det er meget typisk, at kvinder er meget aktive på de sociale medier. På Pinterest er vi helt oppe på, at det er 68% kvinder, der er aktive på Pinterest. Og det kommer til at sige noget rigtig grimt om senere. Men vi kan se, at vi er rigtig godt med. Det gælder også for danske kvinder. I Danmark er det jo, har vi jo den højeste score af aktive på sociale medier, næst efter Canada. Vi ligger vist og battler lidt med Canada om at være mest aktive. Og så skal jeg lige fortælle jer noget, som er nyt, som I måske ikke kender, som var i So I'm Ding på DR. Var nogen af jer, der så det? I er ikke så meget tech-nørd, og så I så So I'm Ding. Der blev der fortalt om cloud, og den nye vært her, Marie Høst, hun fortæller om cloud, og hun fortæller om, at hun har så en cloud score på 44. Og cloud er jo en ny, supersmart regneenhed, der går ind, der har vi noget forretningsudvikling, der går ind og omregner, det er simpelthen en matematisk maskine, der går ind og omregner, hvad er din gennemsnitlige score på de sociale medier. Altså, hvor meget credibility har du, hvor mange følger dig, hvor mange liker det, du skriver, hvor mange sender det, du skriver videre. Hvor meget har du i det hele taget at skulle have sagt i de sociale medier, og alt det kastes ned i en maskine. I kan se, jeg er aktiv på Twitter, Facebook, Google+, LinkedIn, YouTube og Instagram. Det er de her ikoner op under mit navn. Og jeg har så en samlet cloud score på 70, hvilket er sindssygt højt. Og det siger jeg ikke for at blære mig, for det kom faktisk ret meget bag på mig, at det var så højt. Jeg har faktisk kun stødt på Caroline Wozniacki og et få andre danskere, men det er fordi, at jeg simpelthen bruger så meget tid på Facebook via mit arbejde. Og det viser jeg, hvorfor jeg gør senere. Så hvis man gerne vil være en af dem, der får en højere cloud score, det her er især noget, man taler om i USA, og derfor har jeg taget de her fem ord med, som oprindeligt stammer fra Wired, som jo er et amerikansk tech-magasin. Hvis man gerne vil have en højere cloud score, og det vil man gerne i USA, fordi i USA har der været tilfælde frem om, at folk i jeres branche har mistet et job, en promotion, ved ikke at kende til cloud. Fordi det går bare ikke at være i IT-branchen og ikke kende til cloud, eller være at søge et job som marketingdirektør. Der er et tilfælde frem om en mand, der var bedst kvalificeret, ikke fik jobbet, fordi at der var en mand, der havde 67 cloud score, der fik jobbet foran ham. Alle sådan historier bliver der fortalt om på Wired. Så hvis man gerne vil have en højere cloud score, og det skal jeg fortælle jer, hvorfor kan være en god idé at få, jamen så handler det om at tilføje flere netværk. Det var de ikoner, jeg havde under mit billede før. Del indhold på de sociale medier, som er værd at dele. Og gør ens profil, gør sin Facebook-profil, sin Twitter-profil, sin Instagram-profil, gør dem offentlige. Få alle til at følge med, og så ikke dele alt muligt privat med, jeg skal ud og have kaffe og vores tandbørsten og alt det der. Gør det til et professionelt netværksredskab. Bland dig i debatter. Retweet. Og netværke med de rigtige, altså ikke sådan, som man går efter kendte, smarte mennesker, men de mennesker, der faktisk er aktive, der har noget at komme med, der har noget at byde ind med. Og der kan man så komme med noget kritik her. Jeg har været meget, meget kritisk over for cloud, og det har jeg også skrevet noget om. Men for det første, så er udtrykket super grimt. Super mandeagtigt, simpelthen så grimt. Man gider ikke sidde med en cloud-skærm, fordi den bare er så grimt. Det er også super smart ting. Det er da super smart at bare lave sådan en maskine, der tænker det hele, okay, har du credibility eller har du ikke?
Jeg bliver, fordi jeg er også journalist, nogle gange spurgt, jamen, kan du, hvis jeg skulle lave en anden rejseartikel, eller hvad det nu skulle være, og så kan dem, der vil have mig til at lave en rejseartikel, finde ud af, om jeg rent faktisk er en, nogen lytter på, hvis jeg skulle skrive en rejseartikel om et eller andet rejsemål. Er der overhovedet nogen, der gider lytte på mig? Og der kan man så se, at jeg har rimelig høj klapscore omkring travel, så det vil man godt. Så kan man sige, at det er super udemokratisk. Hvad skal alle de mennesker gøre, der har 0 i klapscore? Hvor er det urimeligt? Så kan man også sige, at det er rigtig demokratisk, for det er fordi, de ikke har fået fingeren ud. Det er fordi, de ikke har siddet hjemme foran deres skærm og gidet at gøre sig umage. Og de kan jo sidde på Samsø, eller på Bornholm, eller i Chicago, eller hvor som helst, og gøre sig umage og få en høj klapscore. På den måde er de sociale medier jo mega demokratiske. Alle kan være med. Alle dem, der mega en effort. Og så kan man tage den diskussion og sige, kan man i virkeligheden være marketingdirektør? Kan man i virkeligheden arbejde med det, I arbejder med? Kan man arbejde med det, jeg arbejder med? Jeg har mange gamle kolleger. Jeg startede med at være på Politikken i gamle dage som kulturjournalist. Og jeg har mange gamle kolleger, der siger, det der Facebook, det tror de ikke på. Det er en døgnflue. Det siger dem ikke noget. Og så siger jeg, hvordan kan du overhovedet på nogen mulig måde være journalist eller kulturjournalist eller livsstilsjournalist og overhovedet ikke vide, hvad der foregår i hele den her parallelverden, som de sociale medier er. Jeg vil sige, at hvis jeg var redaktør, og det har jeg været, så ville jeg faktisk fyre de journalister, som ikke fik fingeren ud og var på de sociale medier, fordi de ved jo overhovedet ikke, hvad der foregår. De lever i sådan en eller anden verden, hvor de tror, at nyheder det er noget, man får ind på en mail fra Ritzau. Så det er en diskussion værd, der er for og imod. Så kommer jeg lige lidt over til Pinterest, og jeg har lavet en stor fed pil her. Inde på Pinterest, det går ud på, det er jo, at man ikke deler med ord, ligesom man gør i Twitter, hvor man har 140 tegn at gøre godt med, eller som man gør i sin statusopdate på Facebook, hvor man jo godt kan dele et billede, men det handler mest om, hvad man skriver i sin statusopdate, og hvilken kommentar man laver til et link, man sender ved. Inde i Pinterest, der handler det kun om visuel kommunikation. Og for sådan en som mig, der tænker meget visuelt, der er det fuldstændig fantastisk sted at være. Det føles ikke som arbejde, når jeg er derinde. Det føles som sådan frirum at få lov til, at det hele, det er uden ord, og det hele er visuelt. Men er der penge i det? Hvad skal vi bruge det til i vores arbejde? Det vil jeg vise jer nu. Men jeg vil lige sige, at sådan her ser opbygningen ud. Og hvis I har brug for en invitation til at komme ind og få lavet Pinterest-board, man bliver nemlig lukket ind i hold, så skal I bare sende en mail til mig, så kan jeg invitere jer. Ellers så ansøger man bare, så bliver man lukket ind i løbet af en uge. Det gjorde jeg selv dengang. Og så skriver man en lille profiltekst om sig selv, man begynder at følge nogle forskellige. Jeg følger nogen, men jeg er ikke særlig interesseret i, egentlig, der er nogen, der følger mig. Jeg bruger det mere som sådan en opslagstavle for ting, jeg skal huske, og jeg bruger det til at have mine slides liggende der, og alle de pages, som jeg før bookmarkede, dem har jeg nu liggende herinde. Så Pinterest, det er sådan, man kan sige, det er sådan helt sprog at forstå, hvad det er, man taler om, når man taler om at pinde og være på Pinterest og lave boards og sådan noget. Men boards, det var de her billedsider, jeg viste jer før. Så her der er sådan en ordbog, den kan I altid få. Men det smarteste ved det er den, der hedder Pinned Button, som man får op i sin værktøjslinje på sin egen computer. Så når man sidder og kigger på, lad os bare blive rejseterminologien. Jeg ser nogle flotte billeder fra et sted i Italien. Jeg tænker, der kunne jeg godt tænke mig at komme hen en gang. Jeg aner ikke, hvornår. Så trykker jeg på min Pinned Button op i min egen værktøjslinje. Og så trækker jeg simpelthen... Så det, at jeg trykker på Pinned Button, gør, at billedet farver sig og siger, hvilken et af dine boards vil du have det her billede i? Og så siger jeg, det vil jeg gerne have i mit travel board. Hele det her, det tager 10 sekunder. Så automatisk så ligger det her billede inden for en vilkårlig webside nu i mit board på min Pinterest-profil, som er åben for alle. Så alle kan se, hvad for nogle idéer, hvor Signe egentlig jeg har om rejse. Der kan man bare gå ind på mit travel board, hvis man har lyst til det. Alt er fuldstændig åbent. Der er ikke noget hemmeligt derinde. Man kan ikke have private boards, det er der meget brok om, men det kan vi altså ikke.
Så det er, har været det hastigt voksende sociale medier, og det er vokset hurtigere end Facebook. Så 20 millioner brugere nu, og de har taget et par måneder gamle. Og det er sådan en ung gut selvfølgelig, der fik en god idé, Ben Silverman, og han har simpelthen startet Pinterest om at dele i billeder. Ja, så det er godt med i tidsforbrug, kan I se. Og så kan man så sige, jamen, hvorfor skal I overhovedet tage, og vi taler jo ikke om hen i privaten, vi taler jo om i vores arbejde. Hvorfor skal I med jeres arbejde gå på Pinterest? For mig er det blevet meget, meget nemmere at gemme alle de idéer og tanker, jeg har til præsentationer derinde. Jeg har endda lavet en præsentation, som var et Pinterest-board. Det var et Pinterest-kursus, så det gav ligesom sig selv. Og det bliver meget nemt at huske. Det bliver også nemt, hvis man har noget, man sælger, det er der mange af jer har, så er det et godt sted at skaffe sådan mere visuelt tænkende fans og få spredt budskabet. Fordi det der jo er, når man pinner noget, så vil man altid være dobbeltklik på billedet. Hvis vi nu siger det der billede fra Italien, jeg lige pinnede før, det, hvis man dobbeltklikker på det, selvom det står inde i mit board, så kommer man tilbage til den hjemmeside fra Italien. Så man kommer altid tilbage til primærkilden, og det skal man også lige huske at sørge for, at sker og have respekt for det. Så far imod Pinterest, det er en kæmpe, kæmpe tidsrøver, især i starten, hvor man sidder og men samtidig så bliver man også bare hooked på det. For man bliver så hooked på det, så jeg kan sige, at jeg har slet ikke det samme behov for at købe magasiner, hvis der var nogen af jer, der spurgte om det behov før. Det har jeg slet ikke lyst til mere, fordi jeg kan meget bedre lide at se billederne inde på Pinterest. Og så skal man passe lidt på med, at der er nogen, der kommer nye ind og er på Pinterest. Og man kan godt se, at de er nye og uprofessionelle, så de tænker bare, hende der Esmeralda, hun har da nogle super fede boards, dem sidder jeg der lige og repinner. Så tager man alle billederne fra Esmeraldas board, alle Esmeraldas rejseidéer, alle hendes idéer til at holde et oplæg, og hvad det nu kan være, men det duer altså ikke. Der bliver man ligesom spottet, og man bliver betragtet som uprofessionel. Og der er nogen, der bliver spredt irriteret på en, fordi man bliver jo sådan lidt med sin samling inde på Pinterest, og der er nogen, der kalder det, at man er kurator for en samling. Altså den samling billeder, man nu har brugt lang tid på at samle. Og jeg har jo uhyggeligt antal billeder, der er inde samlet. Men det er ligesom min samling, som jeg er kurator for. Der skal komme en eller anden, der hedder Julie, og stjæle hele min samling og ligesom lade som om hun har brugt tid over lang tid på at lave den her samling. Og så er det igen, bliver nødt til at nævne smadret irriterende, at man ikke kan have bare en lille smule, der er privat. Bare prøv at forestille jer, at jeg har en søn, der har fødselsdag i oktober. Når jeg er ude sådan på alle mulige forskellige steder, så tænker jeg, det kunne godt være, at det var det der iPad-cover, han skulle have. Så kunne jeg lige pinde det i et board, der hed Simon fødselsdag. Men det kan jeg jo ikke, fordi jeg kan ikke lave noget hemmeligt. Så det kan jeg ikke bruge det til. Det er faktisk ret irriterende, og det er der meget stor debat om derinde. Hvis I vil læse mere om det her, så har jeg skrevet en artikel. Jeg tror, jeg er en af de første til at skrive sådan en kommunikationsartikel om Pinterest. Den ligger både på min egen blog, sinevennerhver.dk. I skal bare gå ind og søge i Google på Pinterest plus Vennerhver. Og ellers så kan I også finde noget inde på kommunikationsforum om det. Så nu vil jeg lige vise, hvordan nogle firmaer gør på en ret fed måde, synes jeg selv. Her der er det CNN, der viser små film, det kan man nemlig også, det kan godt være levende billeder, af deres helte ude i marken. Super fed måde at brande sig på som en tv-station. Her der er det Southwest, der viser med stolthed deres medarbejdere. Også en god måde at brande sig på. Her der er det et museum, der viser alt muligt bag ved udstillingerne. Hvordan de gør det. Også en fed måde for kunstinteresserede at se noget, du normalt ikke ser. Så er der Peugeot, der har lavet nogle meget smukke visuelle boards, sådan lidt puslespilagtige. Så er der et malerfirma, den er lige røget lidt op, men det er et malerfirma, der brander sig ved at bare vise alle mulige flotte døre i flotte farver. Og det husker man altså, at det var det der malerfirma, der kunne et eller andet sejt med noget med nogle farver, så husker man det på den måde. Her der er det GE, der kommer ind med alle mulige citater og slogans, der ligesom passer til deres værdisæt.
Så er der Hovedfugls, der fremhæver al deres egen godgørenhed. Alt, og det har de ligesom slået sig op på, det er de pinder, billeder op. Og I er ved at komme ind i sproget, ikke? Pinde, det er, når man har trykket på pindebåndet. Og Folkevogn, der viser alle mulige forskellige produkter, men ikke nok med det. De viser også produktets rødder. Alt muligt fed historie omkring, alle har gode historier om en boble Folkevogn. Og de historier, dem går de nu selv ind og tager ejerskab på, og viser os, gud ja, hvor er Folkevogn egentlig også bare en fed bil, ikke? Og jeg kører selv i Folkevogn, jeg kører i sådan en latterlig Caddy Folkevogn, men jeg får det lidt bedre med min Caddy, sådan en arbejdslastvogn-agtig, fordi jeg synes altså, ej, de er sgu også lidt seje, de der Folkevogn med den historie, så det er en god måde at brande sig på. Så det, man skal gøre på Pinterest, sådan lidt do's and don'ts. Det man skal gøre, det er, at man skal finde andre Pinterest-brugere fra ens branche. Nogen, der har de samme interesser som en selv. Nogen, der er i ens målgruppe. Og så tage også nogle grafer og noget visuelt materiale fra ens branche, så man ligesom brander sig på at være en, der kan noget inden for det. Og så sæt dit firma også, altså med navn og logo og det hele, og brande det på Pinterest. Det man ikke skal gøre, det er, at man skal ikke automatisk tage billeder over fra Twitter og Facebook. Man kan faktisk ikke rigtigt fra Facebook. Og man skal sørge for, at der er en kildeangivelse, og man skal ikke være sådan, man skal skrive meget høfligt og nydeligt ned under folks billeder. Der er en ekstremt god tone inde på Pinterest, hvis man overhovedet skriver noget. Nu er det ikke ordbordet, men man kunne dog godt skrive noget ned under et billede med, ej, hvor ser det flot ud, eller hvor har du købt det ur henne, eller hvad det nu er. Men der er en virkelig, virkelig god tone. Og så er der sådan noget geografi derinde, og noget med nogen, der helt ikke pinder så fede billeder, og dem skal man ligesom prøve at holde væk, så man får et newsfeed igen, altså man får sin egen, det man kommer ind på, det er dem, man selv følger. Man kan følge alt muligt derinde, man kan følge arkitektur, man kan følge geografi, man kan følge strikning. Strikning er meget stort på Pinterest. Men sørg for at få venner derinde fra din egen interessesfære, sådan, så det du går ind på, det er pinners I follow. Altså, så man ligesom på Facebook følger dem, man er venner med, som man er i interessesfære med. Vi er jo til et netværksarrangement, så det er det. Og her der er bare, det er en slide, I kan få senere. Her der er et billede, der ligesom viser jer, hvor smukt og dejligt det er at være derinde. Det er sådan et rart visuelt sted at være. Her der er bare lige et to af mine boards, som jeg lige vil vise. Jamen, jeg har et board, der hedder Work. Det er mine idéer til, at når jeg skal forklare et eller andet, der er en elefant i rummet, så har jeg en dag set et billede af en elefant i rummet, og så har jeg så gemt den derinde, og så er jeg jo så heldig, at jeg har et board, der hedder Books Written by Me, bøger skrevet af mig, og så kan folk lynhurtigt finde. Og det er jo branding, simpelthen af mine bøger. Og det har vi brug for at der bliver solgt så mange bøger i Danmark for tiden. Så man må skynde sig at brande dem. Og så her, der er der så, jeg fortalte om før, at jeg havde lavet Pinterest-kursus, som jeg udelukkende havde lavet som et Pinterest-board. Jeg stod simpelthen med det online og viste boardet frem og brugte overhovedet ikke slides den dag. Så er der jo kritikken af Pinterest. Der er en kæmpe stor kritik, og det er ophavsret. Man krænker jo ophavsretten, når man repinner andre menneskers billeder, især fotografer. Og der skal man være opmærksom på altid at have deres adresse med. Det vil gøre det lidt mere spiseligt for dem. Og man kan se, at der er mange fotografer, der faktisk er gået ombord selv. Dem, der selv smider billeder ind i Pinterest, der sker der ikke noget ved at repinne dem. Men hvis man går ind på National Geographic's hjemmeside og finder et stanglækkert billede, som man ved er maksimalt ophavsret beskyttet, og så repinner det. Det vil jeg ikke lige gøre. Altså de der sådan virkelig, virkelig flotte fotografbilleder, der er rundt omkring, der skal man lige holde sig lidt i ro indtil det her er afklaret. Men det at sætte kildeangivelse på, det hjælper. Så er der det med privatliv, så det har været inde på med, at man synes, der er nogen, der stjæler ens visuelle identitet. Altså Esmeralda, der bare kommer to alle boardsene.
Og så kommer min meget strenge kritik, og det er, at der er rigtig mange kvinder på Facebook eller på Pinterest, og det tallene er jo meget sådan fra USA, fordi de har kæmpestort i USA. Der er faktisk flere mænd på Pinterest i England, og det er fordi, det er især IT- og marketingbranchen, der er på Pinterest i England. Men hvis vi ser sammen, så er der rigtig mange kvinder, og lige der på mænd, så tænker jeg bare, hvad sker der for det her? Der havde jeg ikke fået nogen venner derinde endnu. Jeg står virkelig langt mellem snapsene. Jeg kommer ind på sådan nogle, de skriver rigtig meget, og sender rigtig meget ud om bryllupper. De vil virkelig gerne giftes, de her kvinder i Midtvesten. De er sindssygt optaget af strikker og hækle, og de er sindssygt optaget af kager og grim mad. Er virkelig grim mad. Meget kød. Og det vil jeg bare sige, ud væk fra dem. Dem skal man ikke have som venner. De er jo ekstremt aktive, og der er også alle mulige bibelcitater i blandet. Så det er måske ikke lige det, man har mest brug for i sit arbejdsliv. Så det kan være kritikken, men altså ens Pinterest feed er jo heller aldrig bedre, end man selv gør det til. Så hvis man er gået og blevet venner med en masse af sådan nogle der, så ser ens feed kedeligt ud, men det er man ikke selv ud om. Det er fuldstændig ligesom på Facebook. Nu går jeg i hastigt videre til flere andre typer af sociale medier. Og som sagt kan I læse mere i min artikel. Her der har vi Instagram, og Christiane har allerede Instagrammet mig. Det er mig på Instagram. Jeg er ret ny inde på Instagram, og jeg smider alle mine billeder ud af alting. Jeg havde en optur over Instagram i sidste uge, der var til TED Talk i København, og sendte billeder ud fra TED Talk, mens de skete, og jeg kunne ligesom se, at det var der andre, der også gjorde, og det havde vi ret meget optur over. Ellers så kan man godt se, at jeg er sådan en, der interesserer mig lidt for have og mad, når man sådan kigger på mine Instagram-billeder. Så det kan jeg virkelig anbefale, men det er jo sådan en mere personlig ting. Inde på Pinterest er det jo ikke mine private billeder, det er mere billeder, jeg har fundet rundt omkring i cyberspace. Her på Instagram, der er det mine private billeder og private moments. Og hvis der er en af jer, der løfter en telefon, ligesom hun gør dernede, så tænker jeg, at jeg bliver sgu nok Instagrammet nu. Og jeg har denne her, min ældste søn, han bliver over 17, så, og jeg bor i en have lige ved siden af gymnasiet, så den skulle jeg altså have tænkt over dengang i købt hus. Og det vil sige, at der er rigtig meget fest ude i min have, det kan jeg godt afsløre. Den har taget en helt ny drejning i min have, som jeg aldrig havde kunnet regne ud. Og der er kommet sådan nogle nye regler. Blandt andet så råber de til mig, når de ser mig, du må ikke Instagramme os! Og det er jo klart, fordi jeg må ikke sende billeder ud af dem, mens de er fulde. Jeg har så omvendt lavet den regel for dem, at de må ikke gå ind på badeværelset og kaste op efter klokken 1. Der skal det foregå i komposten. Så vi har lige nogle regler til hinanden. Så er der Places, som jo var vældig populært, og stadigvæk er det vel. Der er mange her, der jo garanteret har allerede været inde og skrive, at de er her. De har tagget sig selv på Places. Er nogen, der har gjort det her? Christiane har til mig næsten ikke. Du har også. Der vil jeg sige, gør det også med omtanke. Jeg har ikke særlig sådan stor... Jeg synes ikke, jeg har særlig stor troværdighed, dem der altid tager sig selv på bar og alle mulige steder, og så mandag skal man møde dem og synes, at de er kæmpe seriøse. Jeg synes, det skal have noget at gøre med ens arbejde, der hvor man tager sig selv. Og så vil jeg egentlig slå slag for i min kritiske gennemgang af sociale medier, at man også husker, at man ikke skal være på alt, og man ikke skal være offentlig alle steder. Nogle steder er rigtig gode at være det, nemlig Facebook og Instagram og Twitter, men jeg er for eksempel meget privat på min Skype, og jeg vil i hvert fald til hver en tid holde mit venneantal på Skype sådan under 40, fordi det jeg gider ikke have, alle mulige skal se, når jeg er online. Jeg bruger det til chat, for jeg bruger ikke Facebook til chat, det kommer jeg på, men der er bare nogle steder, hvor man ikke skal kunne blive chattet op hele tiden, eller ringet op, eller hvor man skal kunne være lidt i fred. Så det må man jo afgøre med sig selv. Men jeg har sådan lidt den regel, det er lidt ligesom, at jeg ikke har mere plads i bogreolerne derhjemme. At hvis der kommer et nyt medie ind, så skal der gå et andet medie ud. Så for eksempel har jeg ikke nogen telefonsvar mere. Det var et medie, der lige gik ud i mit liv. Skype er ikke offentlig længere, fordi der er kommet noget andet, der er offentligt. Ellers så får man altså den her information overload. Man kan ikke være tilgængelig på alt hele tiden, man må vælge. Her der er det...
et socialt medie for, for rejsetosser, der jeg lige har taget med, som jeg ikke selv er blevet aktiv på endnu. Det hedder Everplaces, det kan man ikke se herude i siden. Så derfor har jeg lånt min veninde, der er meget aktiv inde på Everplaces. Det synes hun er fantastisk. Det var noget, jeg tror, jeg kunne åbne op for. Jeg er heller ikke særlig aktiv på, på Google+. Jeg vil gerne være aktiv herinde på, Edumondo, som er et socialt medie for sportsblærer, og jeg synes, at det er, fordi alle dem, der prøver at blive venner med mig der, men jeg vil ikke være venner med en eneste, for der er ikke nogen, der skal se, hvor langsomt jeg løber. Så det skal ligesom bare være sådan, hvor jeg gerne vil bruge funktionaliteten, og jeg kan da godt se, hvor hurtige alle de andre er, og hvor langt de får cyklet, men jeg vil bare gerne cykle og løbe, og så skal der ikke nogen, der skal tjekke. Men det, hvis man er lidt mere konkurrencemenneske, så tror jeg, at det er et fedt sted at være sportsblærer og røv sammen med sine venner. Nu går vi så over til Facebook. Og her, der, jeg ved ikke, om vi lige kan gøre sådan så, at der, vi også får fra siden af, herovre med, der bliver sådan kottet sådan en lille smule af. Kan man gøre det? Nå, men det her, det er jo... Hvad? Man kan se det derovre, det er godt. Men her, det er så mig inde på Facebook i går aftes. Og I er jo næsten alle sammen på Facebook, ikke? Jeg tror, at sidste gang jeg var her, der snakkede vi om netværk. Der handlede det hele om netværk, men der brugte vi også lidt tid på, hvordan man egentlig byggede en professionel Facebook-side. I kan se, at henunder venner, der står der 4.999. Det står der altid. Og det er fordi, at man kan maksimalt have 5.000 venner på Facebook. Så hvis jeg skal have en ny ven, så skal jeg ind og slette en ven. Og det er et helt kapitel for sig, hvordan man overhovedet tillader sig at slette nogle mennesker. Men et godt pejlemærke er, at man skal ikke sende mig spilleanmodninger. Så slipper jeg for en ven. Og så er der så subscribers, og det er noget relativt nyt, at man kan abonnere på nogens åbne, offentlige Facebook-side. Og det er en smadret god ting, fordi det var virkelig irriterende, at når man nu kommer fra journalistikens verden, som jeg gør, så er der jo intet i vejen med at have 5.000 venner. Der er ingen vej med 10.000 venner, for det handler bare om, at man har mange abonnenter. Man skal ikke tænke på det som ordet venner, man skal tænke på det som relationer eller abonnenter. Og det er også derfor, at min side er altid fuldstændig komplet åben. Alt kan altid ses af alle. Jeg har en lille liste, jeg har lavet af de 25 nærmeste relationer og familie, hvor hvis der var et eller andet, jeg ville fortælle dem samlet, så kunne jeg gøre det. Jeg gør det nærmest aldrig. Så er den lukket, og så fortæller man kun det til dem. Jeg er lykkelig for min veninde. Alle mine veninder, de får børn sent, og de får babyer. Og min veninde, hun har lige fået en baby, og jeg kender godt dem der, hvor man får 10 billeder af deres baby i døgnet ind i sit newsfeed. Hun bliver simpelthen så træt af det, undskyld, men altså... Ja, vi har jo alle sammen fået børn, så mere mærkeligt er det heller ikke. Så der har hun gjort det super fede, og hun har lavet en liste, hvor vi aktivt skal sige, at vi vil gerne se billeder af din baby. Vi vil gerne på den der liste. Og så er det kun os, der kan se det. Så resten i hendes newsfeed, der har hun den gode gamle professionelle Tanja, som kommer med interessante, vigtige holdninger om verden og hendes arbejde, hvor hun arbejder med web. Men det der med babyerne, det er kun os, der aktivt har sagt, vi vil gerne se Herman, han er da fantastisk, vi vil gerne have 10 billeder om dagen. Og så kan I se, så er der dem, jeg selv abonnerer på, og så er der noget med billeder. Og så herop, der skifter man jo hele tiden mellem at være home og være på sin egen side. Og home, det er at komme ind i newsfeedet, og det her, det er sådan en kort version af newsfeedet. Og så kan I så se her, at der er noget, der er helt sløret nede i hjørnet. Og det er, at jeg simpelthen altid har chatfunktionen slået fra, og nu handler det her jo om strategisk brug af sociale medier. Og det er bare ikke særlig givetigt for ens koncentration på arbejdet, at man hele tiden bliver chattet op af nogen. Så der går man simpelthen bare ned og slår den fra, og jeg tror, det er i hvert fald halvt eller et helt år siden, jeg har været aktiv på den der chatfunktion. Fordi det ønsker jeg simpelthen ikke. Folk kan sende mig en besked, hvis de har et eller andet, jeg skal ikke forstyrres i mit arbejde. Og så er der jo altså de her grupperinger, og det ved jeg godt, at I helt sikkert ved, men det er bare meget godt lige at få styr på det. Der er en side,
som også hedder en page. Jeg kører det på engelsk, og det kan vi høre, man slår over i sådan noget engelsk Facebook-sprog, næsten helt uden at høre det selv. Så er der en gruppe, så er der en personlig side, og så er der en fanside. Den personlige side er den, som I lige så, hvor Pippi var baggrund hen hos mig. Og det er sikkert den, I mange af jer har, hvor jeres firma har jo en fanside, altså en page. Og det, der er det vigtigt, at man vælger den helt rigtige kategori, og også tænker over, hvad der ikke skal ind på Facebook-siden. Vi har jo alle sammen hørt alt det her om billeder, og vi alle ved det, nu siger jeg det lige igen. De billeder, der ryger ind på Facebook, dem ejer Facebook, og kan sådan set, worst case scenario, bruge til hvad som helst, de har lyst til. Så det skal man lige tænke lidt over. Man skal også tænke over, hvordan man selv sådan fremstår på Facebook. Og jeg har i mit sidste job, hvor jeg sad og var direktør på et mediebureau, lavet være med at ansætte folk, der ikke jeg kunne simpelthen ikke tro på, at de havde styr på kommunikation, og kunne blive ansat i en stilling, der havde med kommunikation at gøre, når de havde billeder liggende af sig selv, hvor de red på sådan en elektrisk tyr i en bikini. Der kunne jeg simpelthen ikke se, at de ting kunne hænge sammen. Så skal man, hvis man skriver en note derinde, og det er der mange af mine journalistkolleger, som er sådan meget, de har så meget på hjertet, så de skriver lige en note. Så man skal bare vide, den note ejer du jo ikke selv. Noten skal ligge på hovedsiden, altså hvis det er jer, så på jeres firmaside, og så skal der linkes til den, så ejer man stadig selv ordene. Og så skal man jo selvfølgelig lave nogle interessante updates. Her der er administration af siderne, og det er oppe i hjørnet, og det var det, jeg lige vil vende tilbage til, hvorfor jeg bruger så meget tid på Facebook. Det er fordi, jeg er faktisk, nu kan I se, der er sådan en grå streg der, den kan jeg scrolle i, så jeg kan scrolle, at jeg er endnu flere. Jeg kan skifte fra at være Signe Vennevær til at være rejsebrev, til at være TE af Danmark, til at være Burhønsens Befrielsesfront, til at være Magnus Jacobs Fællesskab, til at være Drivhusklubben, og så har jeg 5-10 andre kunder, som jeg er inde på Facebook. Så er det mig, der sidder og skriver deres, som om jeg er dem. Og det er jo bare en helt almindelig redaktørrolle, at jeg så kan sidde og svare inde på Telias side. Jeg gør det jo ikke så tit lige nu. Men jeg kan simpelthen være Telia. Så derfor så kan man sidde og faktisk bruge ret meget tid på at være en formidler inde på Facebook. Tæller det med i cloud? Hvad? Vil det tælle med i cloud, de sidder derinde? Ja, jeg har ikke tilmeldt det, men det gør det. Ja, jeg burde til at få det tilmeldt. Burhønsens Befrielsesfront er mit eget yndlingseksempel på, hvordan man ligesom kan bygge en bevægelse ud af en lille bitte tanke, der opstod. Jeg modtog en høne, hende her Maggie, ved en fejl. Hun var med i et program, der hedder Fedt, Fup og Flæskesteg på DR2. Og så for at gøre en lang historie kort, så begyndte jeg at skrive om hende, fordi hun overlevede. Hun kom ud fra burhønseindustrien, og hun kom hjem til min hønsegård, og hun overlevede mod alle os. Jeg begyndte at skrive om hende, og der var så mange, der ville have nyt om den her høne. Så sidst så blev jeg nødt til at lave en fanside til hende, og det er så en fanside. Det får I et eksempel på en fanside. Maggie har så endda endnu flere fans end det, der står her. Jeg tror, hun er oppe på 3.300. I Burhønsenes Befrielsesfront. I er meget velkommen til at gå ind og være med i Maggies side. Og det har ført til alle mulige efterdønninger. Blandt andet blev jeg inviteret til folkemødet, hvor jeg skulle opponere mod Landbrug og Fødevares præsident osv. Jeg har haft mange, meget stor fornøjelse ud af den lille høne og har en rigtig skæg med det. Brødrene Price var hjemme og besøgte hende i deres udsendelse for 14 dage siden, og sådan er det bare kørt. Det er en fanside. Det her er en anden side, jeg har lavet, fordi at jeg lige pludselig så her i sidste uge, det er en meget ny side, jeg lavede sidste uge, at alle mine venner sad og havde udvendelsen. Det havde jeg også set. De sad og skrev, hvem kender et godt hotel i Prag, hvem kender til et eller andet i Paris, hvor der er nogle gode billetter til, er der nogen, der ved, hvad man skal se i Sydindien. Så tænkte jeg, at det skal vi da samle i en side. Og så lavede jeg siden rejsebrev, hvor I også var velkomne. Det hele er åbent til at være med og komme ind og få alle mine venners gode råd til rejser, og alle jeres venners gode råd til rejser samlet på et sted. Det er det, det kan. Og her der viser jeg lige lidt mere fra den side. Og så det første, jeg skrev derinde, det var, på torsdag tager jeg til London med to helt vildt lækre unge mænd. Gode råd om, hvad jeg skal se modtages med kysshånd. Og det er jo selvfølgelig mine sønner.
Og der kan man så se, at det her, det skete i den første time, hvor jeg havde den her side. Det siger lidt om, hvad Facebook kan, og hvad Facebooks sider kan. Der spørger jeg simpelthen, er nogen, der har nogle gode råd? Det er der helt vildt mange, der har. Blandt andet, så går Kasper Holten ind, der jo er operachef i London, og kommer med sine gode råd om, hvad han synes, jeg skal se sammen med mine sønner. Det kan simpelthen ikke købes for penge, og det er det, som de sociale medier kan. Man kan interagere med mange flere mennesker, end man kan på nogen anden måde. Hvis jeg havde skulle sidde og ringe mine venner op for at få gode råd til min tur til London, jeg havde sikkert ikke fået noget ud af det, ganske lidt, og jeg havde i hvert fald ikke fået det her. Så er der grupper inde på Facebook, og her der er der en hemmelig gruppe, Albright-gruppen, som jeg talte om sidst jeg var her. Og den er der ingen, der kan se, og hvad vi skriver derinde, det er der heller ikke nogen, der kan se. En anden gruppe, den er så åben, der vil jeg også gerne være med. Jeg er ikke sikker på, at det interesserer havebrug og selvforsyning-gruppen, men alle kan være med. Og her er der så en fanside. Og problemet med en fanside er, også for jeres firma, og også for TE, og også for alle de sider, jeg administrerer, det er, at de er ret handlingslammede. Der er mange ting, man ikke kan gøre. Man kan ikke interagere med personlige sider. Det vil sige, at vi føler ikke rigtigt, at dem, der er på fansider, de er rigtige mennesker, hvis det er mennesker. Og vi føler ikke, at et firma er et rigtigt firma. Så til jeg kan ikke gå ind og kommentere i mit newsfeed på min personlige side. Og der har vi så Helle Thorning, som er den dansker, der har flest fans på Facebook og fik bygget det rigtig hurtigt op. Det er bare rigtig ærgerligt, vil jeg sige, at hun ikke bruger det til noget. Fordi lad os nu se, hvad Helle Thorning har i dag som sin seneste statusopdatering. Hun har 141.000 fans på sin Facebook-side. Det vil sige folk, der har aktivt sagt, hende vil vi gerne følge, hende vil vi gerne vide, hvad hun fortæller noget om. Hun er landets statsminister, og det seneste, hun har skrevet noget om, det var den 7. september. Det er bare ikke godt nok. Det er simpelthen ikke godt nok. Det er en hån mod ens abonnenter, og man må lære at se det sådan på det, at det er abonnenter, man har. Og de skal altså have noget, når de har aktivt tilmeldt sig det her nyhedsbrev, som det er at få en lille bitte statusopdatering, et lille bitte nyhedsbrev i form af en statusopdatering, så skal de også have det. Der omvendt er Margrethe Vestager ret meget mere op på beatet, og man kan høre faktisk, at det er hende selv. Man kan høre, at det er Margrethe Vestager selv, der opdaterer. Inde på, hun er også en ret ironisk og tager noget, hun selv har sagt op tit. Også det, der var deres kampagne med, vi hører, vi lytter, vi ser, det laver hun tit sjov med. Så hun gør det på en lidt anden måde. Og I kan læse mere om, hvad man skal gøre op og ned, rigtigt og forkert på Facebook i den her artikel, der hedder Folk og Fjæs. Og her kommer også de her råd frem. Så hvis jeg sådan lige overordnet skulle sige, jamen alt det vi gør inde på Facebook, der siger man ikke noget grimt til nogen. Der er en virkelig god tone, ligesom på Pinterest. Altså man siger ikke noget grimt om nogen nogensinde. Og hvis man ikke har noget positivt at sige, så behøver man heller ikke at dele det. Aldrig nedsættende, heller ikke om politikere og kioskejere. Det var det mest rædselsfulde i valgkampen, og det var ikke kun fordi jeg selv var opstillet, og det er altså et afsluttet kapitel. Men det at hele tiden høre nogen sige noget grimt om andre, det var så belastende. Det duer altså ikke. Og der var også det, Ditte Okman-sagen om rådgiveren, der talte grimt om en kioskejer inden Folketinget. Og så er der også en anden ting, og det er dem, der sådan sidder lidt tilbage i landet og siger, at vi kigger bare på Facebook, vi er der ikke rigtigt, vi liker ikke noget, vi gør ikke noget, vi sharer ikke noget, fordi vi er der, for det skal vi jo være. Man skal jo være på Facebook. Men vi gider ikke rigtigt. Det duer bare ikke, for så er man bare en snylter. Så er man bare sådan en Facebook-voyeur, der sidder og følger med i, hvad de andre gør, men man gider ikke selv give noget til fællesskabet. Og et fællesskab er altså kun godt, hvis alle giver noget til det, og det er ikke bedre, end det vi selv smider ind i det. Så hvis I har en møgoplevelse på Facebook, så er det fordi I selv er med til at skabe en møgoplevelse på Facebook, fordi I ikke giver noget. Og det er så nemt at give noget. Det er så nemt lige at sige, at jeg har læst en interessant artikel, så smider man lige et link. Man går lige op og tager bunden og smider den ind. Man behøver ikke sige, at jeg har drukket kaffe. Jeg er sikker på, at alle kan finde noget interessant at sige i løbet af 24 timer. Altså, det behøver ikke være, at man har brug for en kop kaffe. Så respekt for abonnenterne, der rent faktisk gerne vil følge en og gerne vil høre nyt om ens liv. Og så hold det private privat. Her der er der en baby, der har fået sin helt egen side.
Det behøver jeg så heller ikke. Og så man må gerne være lidt personlig, men privat, nej, vær med det. Man behøver ikke engang at udfylde relationship status. Det er jo arbejde, det her. Det er jo noget at brande sig selv som arbejdskraft, og som virksomhed og som ansat. Der er ingen grund til, at folk skal vide, at it's complicated, eller hvad man ellers skal udfylde derinde. Og så skriv aldrig noget, som du ikke vil have, at dine børn læser, hverken nu eller om 5 år, eller en kommende chef. Altså, det skal kunne læses af alle, altid. Og så kan vi se, jamen, hvad er der galt her? Når jeg går ind og ser mit newsfeed, hvad er der galt her, eller mine notifications? Der er en, der inviterer mig til et spil. Bingo! Der fik jeg en ven mindre. Så lad være med det. Lad være med at invitere folk til spil, de ikke vil være med til. Det er så irriterende. Og så er der også det her med at bande user. Her der var jeg lige ved at bande en. Der var en, der begyndte at skrive alt muligt kritisk. Det gider jeg ikke høre på, for det har jeg ikke tid til i mit newsfeed. Og hvis folk bliver ved, så bliver det bandet. Så behøver jeg aldrig have dem i min newsfeed mere. Det lyder bare, men sådan er det. For det har man simpelthen ikke tid til. Og her der var der så en, som jeg rent faktisk bandede i sidste uge, og det var fordi han talte meget, meget grimt. Det var en sag, jeg slet ikke havde lyst til at være en del af, som han statusopdaterede omkring noget med hans mors hund, der havde bidt hans søn, og moren var også bare en luder, og jeg ved ikke hvad. Nej tak, det skal jeg ikke være en del af. Bandehuser. Så det kan man bare gøre lynhurtigt, og så når man gør det, så er der nogle gange nogen, der skriver til en. Ej, men hvad med demokratiet og ytringsfriheden? Hvorfor må vi ikke skrive, at Pia Kjærsgaard en stor og smat sol på din væg? Så det er min væg. Jeg vil ikke have det sprog på min væg. Det beslutter jeg selv. Der er hverken demokrati eller ytringsfrihed inde på min opslagssavler. Så sådan skal man se på det. Og sådan er det også på jeres firmaers opslagssavler. Der er en god tone. Vi taler ordentligt sammen. Vi taler ordentligt om andre mennesker og om andre produkter og om konkurrenter. Og kan folk ikke forstå det, så kan de ikke være med til festen. Så baner man user, og jeg gør det rask væk. Og hvis man så får en god dialog senere hen, så kan man altid gøre det om. Og igen, lad mig nu sige det, man bestemmer selv, hvad man vil have i sin newsfeed. Og måske er det en tid til en lille sanering, hvis I har rigtig mange af den her slags venner. Så kunne det jo godt være, at man så skulle prøve at få dem sådan lidt ud til side. Her der havde jeg en slide bare for at sige lidt om Telenor-sagen, men det ved jeg, at Christiane også kommer ind på senere. Men det handler jo om, at man også har en pligt til som et firma at være til stede. Der kom en meget kritisk besked ind på Telenors side fredag eftermiddag. Den var der ikke nogen, der svarede på. Og inden man havde set sig op, så havde den 30.000 likes og havde lagt Telenor ned. Det er en sag, man virkelig kan, der kan mane til eftertanke i de sociale medier. Andet er her, at her der er der en, at jeg forventer overhovedet ikke at læse det her, men det er Lone Kühlmann, der går ind og skriver faktisk en boganmeldelse i en note på Facebook. Det skal vi have fat i hende med, det skal ikke ligge i en note, men det er fedt at læse en boganmeldelse derinde. Her der læser jeg en nekrolog, det foregik begge dele i weekenden. Både en anmeldelse og en nekrolog på samme sted, og jeg skriver så, at jeg har læst det her inde på Facebook. Hvad behøver jeg overhovedet en avis til efterhånden? Jeg har så mange gode ting i mit newsfeed. Jeg har alle de her gode journalister, der skriver rigtig meget guf og lægger det ud gratis i newsfeedet. Hvad behøver man snart aviser til? Så tager vi en diskussion om det. Her der var en anden, der lagde noget meget relevant ud med, måske skulle du gøre ligesom jeg gør, nemlig se om det ikke var tid til at få ryddet lidt op i nyhedsbrevene. Og ja, det var egentlig en god idé, tænker jeg. Så giv sine egne gode idéer videre. Og det her var bare et eksempel fra i går. Og så igen, når I skal ud og holde et eller andet interessant møde, eller der er gået noget, der er gået godt på arbejdet, så kan man jo godt dele det. Og her der skulle jeg tale med nogle præster om sociale medier, det synes jeg var sjovt, og det var der ikke mange andre, der havde kommentarer til. Så jeg har faktisk været inde på det. I skal være aktive, I skal være med og like. Hvis man er en del af det her netværk, så er netværket jo sådan set ikke bedre end det svageste led. Aldrig nogensinde negativ. Og så prøv at være positiv, i hvert fald 9 gange ud af 10. Og så skrevet, være fucking flink, og det er fordi, det er den hastigst voksende side inde på Facebook, den hedder fucking flink. Så det er ikke mig, der har et grimt sprog her, men den skulle I tage og prøve at kigge på. Det handler om at få en god tone og en god stemning ind over det hele her.
Ja, nu skal jeg lige skynde mig videre, fordi tiden iler. Så er der jo, så LinkedIn vil jeg ikke bruge så meget tid på. Jeg går ud fra, at I alle sammen er der. Det er jo ret kedeligt medie. Det er i hvert fald meget sjovere at være inde på Facebook, hvis man bruger det rigtigt. Men selvfølgelig skal man være der som sådan en slags CV. Her der er Twitter, så det vil jeg heller ikke sige så meget om. Jeg er blevet mere vild med det med tiden. Jeg synes bare, at det er sådan meget tekst, ikke? Men det er også det, der er meningen med det. Jeg er bare så frygtelig glad for Pinterest og Facebook, så jeg synes, det er lidt svært med Twitter. Men det er jo kæmpe stort i USA, og der er mange danskere, der også er blevet glade for det. Nu vil jeg bare gerne have tid til en case. Tænk så, for 14 dage siden, den 10. september kl. 12.15, det var en mandag, der lavede jeg en status-update. En helt almindelig mandag, som endte med at få 2664, har jeg lige tjekket, likes. Hvad skete der der? Det var den her update, og den er delt 155 gange, og den er kommenteret over 200 gange. 280 gange. Det er jo ret vildt, at sådan noget kan ske ude på de sociale medier. Den handler om noget så old school som arbejdsvilkår. Det er jo ligegyldigt, I behøver ikke sidde og læse den, det er fuldstændig ligegyldigt, hvad den handler om. Men det handler om, tænk hvad man kan nå ude på de sociale medier nu. Tænk hvor mange mennesker, jeg glemmer det jo nogle gange, tænk hvor mange mennesker man egentlig er i kontakt med. Fordi den her update, den blev jo liket af både nogle af mine, de der 5.000 venner og 2.000 abonnenter, men også deres venner, for lige så snart, at der var nogen, der likede, så kunne alle deres venner jo se det. Det vil sige, det er jo fuldstændig astronomisk, hvor mange der har set den her update, for hver gang der er en, der har liket, har hele netværket set det i deres newsfeed. Så det er jo sådan noget, man lidt skal ud i, men man kan bare ikke gøre det sådan med fuldt overlæg. Man er nødt til sådan at komme ind i den her strøm, og ikke bare gå der ind en gang imellem og så lige smide et eller andet, man tror kan blive enormt liket, og så ud igen og slet ikke være en del af festen. Og her der er også en, der skriver, gud nej, hvordan kunne det lade sig gøre, 2600 likes på 10 dage. Og så vil jeg så lige gennemgå, at det er jo, man tit taler om, der kommer ikke nogen nyheder, der kommer ikke nogen interessante historier inden fra Facebook og ud. Det hele det er noget, der kommer udefra og ind. Det er sådan en meget populær ting at sige i medieverdenen. Men det er jo løgn, fordi for eksempel den her viser, at lige så snart, at jeg kunne se, at der sker et eller andet helt sindssygt her, så dagen efter lavede jeg et blogindlæg og fik en masse folk over på min egen side, der hvor jeg sælger mine ydelser som kommunikationsrådgiver, fik dem ind der, fordi at jeg fortalte historien om, hvordan man lavede en update, der fik 2200 likes, som den havde på det tidspunkt. Og så gik den videre til, så siger kommunikationsforum, jamen det skal du skrive en artikel om, skynd dig at skrive en artikel om det. Så fik jeg en betalt artikel, lige pludselig begyndte jeg at tjene penge på det, til kommunikationsforum. Den blev så også liket helt vildt og shared helt vildt. I ser her på det her tidspunkt, at den læst af næsten 8.000, og jeg ved, den er delt af, jeg ved ikke hvor mange hundrede nu. Så gik journalisten.dk ind i sagen og ringede og interviewede mig, har lavet 3 opfølgende artikler på det. Jeg kom forrest på deres nyhedsbrev, som de sender ud til alle journalister i hele Danmark. Der blev mit billede og min historie, at jeg havde lavet den her statusupdate den 10. september. Det blev hovedhistorien på journalistens nyhedsbrev. Den reklame kan simpelthen ikke købes for penge for mig som selvstændig kommunikationsrådgiver. Og og der sørgede jeg så for ikke at brokke mig. Nu går det helt fint, der er kommet en masse arbejde. Man skal jo ikke male nyhedsbrev og så sidde og brokke sig. Men det gik så videre til, at der var nogle grafikere, der har besluttet sig for at lave et mærke, som alle virksomheder kunne få. Det her færre forhold for freelancer-mærke, som man nu kan downloade og købe som klistermærke, og som man kan sætte på sin hjemmeside. Virksomheder er allerede begyndt at sætte det på deres hjemmeside. Det kommer ud af en statusopdate. Jeg lavede en mandag kl. 12.15 den 10. september i år. Så det er jo ret vildt, at der kan ske de her betydninger. Så den, der sidder herovre og kritisk, og ikke på Facebook, fordi der sker ikke skid derinde, inden andet, når folk drikker kaffe og siger, at de er i bad. Der sker altså noget, og man når mange mennesker, og man får startet nogle vigtige debatter nogle gange, om noget, der er fagligt. Så nu i alt det her med at tale om, jeg skal faktisk slutte om 4 minutter, så derfor vil jeg
egentlig gerne slutte her på de næste to slides. Jeg havde taget lidt mange med for en sikkerheds skyld. Jeg vil slutte her. Mit oprindelige fag, det er jo retorik og journalistik. Jeg er simpelthen uddannet 6 år på Københavns Universitet. Jeg var lidt langsom, at jeg fik bare undervejs i retorik, og jeg elsker mit fag. Det er fuldstændig fantastisk. Retorik, det handler om læren om hensigtsmæssig kommunikation. Så når jeg står her og taler til jer om, jamen det handler bare om at have mange tilhørere, det handler om at have mange abonnenter, det er skæbbeskønt at have mange tilhørere, så går jeg jo tilbage i en tradition, helt tilbage til Aristoteles, hvor der var jo ikke nogen Aristoteles, der ville stille sig op i sin lange hvide kjortel og sige, ej, jeg vil kun have 2 tilhørere, I andre 200, I går bare hjem. Fordi jeg, for mig er det fint kun at snakke med 2. Han var jo sådan, kan ikke få 400, kan ikke få 600 tilhørere. Jo flere tilhørere man kunne få, jo flere kunne man tale til, som det man inden for amerikansk retorik kalder mediators of change. Man skal se alle dem, man har som venner eller har i sit newsfeed, dem skal man se på som nogen, der kan være med til at skabe en forandring. For en selv, eller for ens brand, eller for ens virksomhed, så jo flere, jo bedre. Men det skal også være kvalitativt, og man må godt gå ud og sige, der vil jeg gerne være venner med, det der hedder at friende. Gå ud og sige, jamen der. Jeg er jo blevet venner med alle nye folk i kommunikationsbranchen og også journalister, og det er et til, at jeg havde så mange, så jeg ikke kunne friende flere. Men det er jo fordi, det er godt for mig og min virksomhed at være venner med alle journalister, der overhovedet støder på, fordi det er godt. Dem vil jeg gerne have i mit newsfeed. Og I kan gøre det samme inden for jeres branche og der, hvor I er. Nogen I bare har hørt om, nogen I bare har set en interessant artikel med, ind og friende dem med det samme. Samle dem på et sted, så man har det her interessante newsfeed, vi alle sammen gerne vil have. Og når vi siger, at retorik det handler om læren om hensigtsmæssig kommunikation, så er det jo netop, at vi tilpasser vores kommunikation til publikummet. Og det er jo derfor, jeg bliver ved med at stå og tale om, jamen tag nu ordentligt, skriv ordentligt, vær positiv. Hvis man ikke har noget positivt at bidrage med, behøver man ikke at bidrage, men der er altid noget godt at sige. Der er altid et eller andet fif, man kan give videre, man har altid oplevet et eller andet interessant. Støtte på et spændende seminar, noget man kan give videre til andre mennesker, så deres verden vokser. Så det handler om at tilpasse sin kommunikation til den retoriske situation, man er i. Og Facebook og Twitter og Pinterest og dem alle sammen, det er en retorisk situation, og det skal vi bare kende. Det er ikke et eller andet smartness, det er en retorisk situation, vi kan agere godt i, vi kan melde os ud af den, eller vi kan agere skidt i den. Der er ligesom de der 3 muligheder, og så kan vi lige så godt agere godt i den, for det går ikke væk igen. Der er altså 2,7 millioner danskere på Facebook, kan jo ikke tage fejl. Og når jeg siger til min gamle redaktør, som er sådan en rigtig runkedor, vi går nogle gange en tur sammen nede ved vandet med hans hund, og han mener at Facebook er en døgnflue. Det tror jeg ikke på. Så siger han, tænk hvis det var en avis, der var startet for nogle år siden, og nu havde den 2,7 millioner abonnenter. Vil du ikke være imponeret? Nej. Det er bare et medie, vi skal tilpasse os. Og så skal vi hele tiden kigge på, jamen, hvad er mulighederne, hvad er begrænsningerne, hvad er fordringerne og kravene. Det er en meget gammeldags retoriske måde at se sort på. Hvad kan overhovedet lade sig gøre inden i det medie, vi er? Og nu er tiden til mig gået. Jeg er ked af det. Jeg vil gerne have kommet en lille smule mere ind på retorik, men det må blive næste gang. Tak for nu. Jeg tror faktisk, det du taler om, det også kaldes karmaloven. Ja. Så tak for det. Vi når desværre ikke nogen spørgsmål på den her omgang, fordi vi skal meget hurtigt videre med næste indlæg. Men som Signe sagde, I kan jo skrive og få de her slides og stille spørgsmål. Jeg giver også lidt, ja, så bare kom hen til mig. Så der er masser af muligheder. Tak, Signe.